I min virksomhed Demo 1 har jeg en liste, som hedder alle. Og jeg kan se, at jeg har 6 kunder på listen, som er i forskellige kundegrupper. Nu vil jeg gerne oprette en liste over kunder i gruppe 20. Så jeg går til listeoversigten og klikker på Opret ny liste. Så åbner listedefinition. Det første jeg gør her er at give min liste et navn. Jeg kalder den kunder i gruppe 20. Så skal jeg bestemme, hvilke kunder der skal være med på den her liste, og det gør jeg nede i den sektion, hvor jeg fra listen alle kan plukke de kunder, som opfylder det her kriterie. Jeg definerer kriteriet ved at sige, at gruppe skal være lig med 20, og så trykker jeg igennem. Nu har jeg oprettet en liste, som hedder kunder i gruppe 20, og hvis jeg går til listeoversigt, kan jeg se listen her, og jeg kan åbne den og konstatere, at der er 2 kunder i min liste.